af overskud helt frem til sidste programpunkt. Gennem sine 52 år som regent formåede dronningen flere gange at få den danske befolkning. Deres Majestæter, vi, Frederik den 10. af Guds nåde, Danmarks konge, skal herved meddele, at vor kære mor, dronning Margrethe den 2. den 14. januar 2024, i statsrådet har frasagt sig tronen. Med Guds hjælp og folkets kærlighed har dronning Margrethe den 2. gennem sin 52-årige regeringstid alene haft Danmarks bedste som sit mål. Har været gengældt. Overalt er dronningen blevet mødt af varme, hengivenhed og påskønnelse. Vi skylder dronningen taknemmelighed for med al sin flid at have forfulgt sit livs mål længere end nogen anden regent før hende. Vi har nu i overensstemmelse med Danmarks Riges grundlov og tronfølgeloven overtaget det ansvarsfulde kald som Danmarks konge. Det er vilkåret. Men kongen har heldigvis haft en fremragende lærermester, som endda busser med feststemte mennesker ankom fra hele landet. Hoteller meldte om udsolgt. Også for de unge. Også for jer, der har det svært. Og også for jer med rødder i andre lande. Længe leve Hans Majestæt Kong Frederik den 10. Hurra! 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 Flyvel fløte kan, hvor står